Okay, jeg skal lave mine udfordringer, og jeg kommer nok til at klippe virkelig meget den her video, fordi at jeg skal ligesom gå fra det ene sted til det andet. Så kig med nu. Okay, det første udfordring vi har, det er at spise en hel ske remoulade. Så jeg går lige ud i køleskabet, ikke? Okay, jeg ser lige, om jeg har noget remoulade. Jeg tror ikke, vi har noget. Det her remoulade. Hvad skal man tage? Okay, har den her. Det her, det er en remoulade. Jeg hader remoulade. Så fuck dig, Mark. Jeg hader remoulade. Ja, en stor ske. Sådan. Okay, så kan man ikke engang åbne låget. Hvad fanden er det for en lorteting? Sådan. Så skal jeg bare spise det. Okay, jeg har den her. Min skefuld remoulade. Ja, jeg tror lige, at jeg tager et glas vand. Sådan. Der kom vand. Så går jeg i gang, mand. Fuck dig, Mark. Jeg kaster op af det her. Okay. Okay, det næste... okay, min flætning med. Nå. Den næste udfordring, den er... Hvem er den sammen med? Den er... Malou. Og skriver, spis en helt skefuld sukker. Skefuld. Det er en lille... Hader bare sådan rent sukker. Jeg kan ikke fordrage det. Nå. Men smutte lige ud i køkkenet, ikke? Okay, jeg skal spise noget sukker. Og det smager lort til. Men jeg har ikke sådan noget... Jeg har ikke ordentligt sukker. Jeg har kun sådan noget her. Farinsukker eller sådan noget mærkeligt noget. Sådan noget mærkeligt lort, mand. Jeg tror, det er sådan noget, man bruger i brunsviger. Men det er i hvert fald bare farinsukker. Så finder jeg lige en teske. Sådan. Den der vandhænde, den står og drypper. Nå. Den her. Hold kæft, det ser klamt ud. Nå, fuck det. Nus. Nu prøver vi. Den er sådan helt... Ja, okay, det kan man bare ikke. Det er sådan noget lorteklamt sukker på det sag. Jeg bliver altså lige nødt til at kigge, om vi ikke har noget almindeligt noget. Hvad fanden står det henne? Og så har vi bare ikke noget. Desværre med Luffy har ikke noget sukker. Eller jeg ved i hvert fald ikke, hvor det står henne. Så det må blive en anden gang. Okay. Den næste udfordring, det er også fra Mark selvfølgelig. Det siger, at jeg skal spise noget mel, uden at drikke vand bagefter. Og det bliver nok lidt svært, så jeg bliver nødt til at tage vand med. Men jeg har mel her. Hvedemel. Og selvfølgelig har jeg prøvet det her før, så jeg ved godt, hvad den der. Men jeg kan vel godt prøve det. Jeg tror ikke så meget skade af det. Men man får det bare sådan ind i munden, og det klister sådan helt rundt på kinderne og sådan noget. Sådan. Har en skefuld mel. Prøver. Og
Hvad siger så? Og helvede, det er klart, mand. Det er bare en af de her ting, man ikke kan spise uden vand. Okay. Sikkert noget B. Det smager virkelig dårligt. Det der mel der. Nå, men se, jeg har også været på tøjet nu. Bare ikke sjovt. Men jeg skulle også gøre det med kanel. Og det er sådan noget, jeg hader. Det er det der cinnamon challenge. Og den har jeg lavet før. Og det er sindssygt stærkt. Men selvom jeg har noget kanel. Det der kanel. Nej, det var det ikke. Det der kanel. Støt. Kanel. Michael, dræber dig. Seriøst. Du skulle aldrig have lavet den her. Jeg hader virkelig sådan noget. Og det er sindssygt stærkt. Jeg tager altså kun en lille smule, fordi du har ikke sagt fra mig, at jeg skulle tage, så... Det der på. Så ja. Vi prøver. Og jeg skal stadig have vand til. Okay, man får bare totalt tår i øjnene. Okay. Det er væk. For helvede, det er stærkt, mand. Så. Jeg løber for helt tøj i øjnene af det, mand. Så kig mig lige om lidt. Okay, den næste udfordring er også fra Mark. Mark, hvornår lærer du ikke stille udfordringer? Du kommer med sådan nogle mærkelige nogle. Og der står, syng 15 sekunder Gangnam Style. Ja, det kan jeg vel godt. Jeg kunne lige når finder den på YouTube. Jeg har stadig tår i øjnene efter det der Cinnamon Challenge. Bliver altså nødt til at tage musik på. Det kan godt være folk, de siger, at jeg synger godt, men ikke når det er aften. Så lyder jeg som et æsel. Der, ja, det vil du ikke vide. Så vi finder lige Gangnam Style. Jeg tror lige, vi skruer lidt ned. Okay, her er den. Vi skal nok gå i gang med at synge. Jeg tror, den går i gang nu. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Jeg kan ikke det der poetiske nu. 마지막 다섯번 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유하는 툭여있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너무 사랑해 낮에는 너만 Okay, nej. 따사로운 켜서 Har sunget 15 sekunder af den, og det lyder ikke godt. Jeg
kan ikke finde ud af det der sprog der. Jeg ved ikke, hvad det er, de snakker. Jeg tror, det er sådan noget... Hvad det hedder. Han kommer i hvert fald fra et eller andet Korea. Ej, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg tror, det er koreansk eller sådan noget. Men i hvert fald, ja. Nu har jeg sunget 15 sekunder. Sådan, nu er der ikke flere udfordringer eller spørgsmål eller noget. Så er vi egentlig bare done. Så ja. Hvis I får lyst til at sende mig nogle flere udfordringer, eller nogle spørgsmål eller noget, så lad være med at tage dem, som der allerede er blevet stillet. Så ja, det var egentlig det. Håber, I kunne lide videoen. Og PS, remoulade og mel, det er ikke lige min favorit. Og det der kanel noget, cinnamon challenge, den, der er mange, der sådan spytter det ud, men det synes jeg spytter faktisk ikke noget af det ud. Jeg kan bare stadig mærke det i næsen, at det gør sindssygt ondt, det brænder bare. Og ja, mine øjne, de begynder at løbe vand. Men i hvert fald, håber jeg kunne lide videoen.